Hedder jeg det, jeg bør, eller skal jeg hedde noget andet? Får jeg et meget bedre liv, hvis jeg tager navneforandring? Eller skal jeg måske putte et lille ekstra L ind i mit fornavn? Numerologi er oppe i tiden hos mange, både unge og gamle. Hvad er der vejen med ens oprindelige navn, og hvad saliggørende er der ved at komme til en numerolog? Ja, det får du svar på af Michelle Mortensen i denne udgave spørger om alt, hvor jeg kan byde velkommen til Peter, Marie, Søren, Thea, Lars og hvad I nu alle sammen hedder. Mit navn, det er Palle. Og Michelle Mortensen, skal man have specielle evner for at blive numerolog? Der er ikke nogen forudsætninger for at komme ind på de uddannelser, som er, men det vil nok være en god ting, hvis man vidste det om det, inden man gik ind i det. Hvad er det, man skal vide? Ja, men altså, man lærer en masse ting om tal, så man skal nok have en rimelig god hukommelse, og så vil det være meget godt med det baggrundsvide, så man ikke bliver overrasket over, hvad det egentlig går ud på. Hvad er det matematik? Nej, det er ikke matematik, men der er lidt regnearbejde. Så. Men hvad fik dig til at blive interesseret sig for numerologi? Ja, men i sin tid havde jeg en veninde, som uddannede sig i 98. Og der havde jeg ikke noget specielt spændende liv. Og så sagde hun, nej, det kan jeg godt se her. Nu sætter jeg det ikke med skoen. Så skal du bare se, at det er derfor. Og hvis du skifter dit navn, så bliver alting meget bedre. Hun vidste jo i forvejen, du måske ikke havde et spændende liv. Det er det. Men når man er sådan lidt trist og ked af det, så vil man gerne have det bedre. Så jeg tænkte, det kan jo ikke skade. Men så forsvandt Camilla ud af dit liv, og ja. Så kom Michelle ind. Ja, det hed jeg så i forvejen. Men Camilla forsvandt helt og holdet dengang. Og så kom der en hel masse andre navne ind i stedet for. Fik du så et bedre liv? Ja, det synes jeg jo ikke, at jeg gjorde. Hvis jeg kigger helt tilbage. Men jeg arbejdede også lidt med mig selv, og med de ting, der ligesom var forkert i mit liv, så måske havde jeg fået det bedre alligevel. Men for sådan, og hvis vi lige skal holde fast i den her uddannelse, ikke? Altså, der er ikke nogen specielle forudsætninger ud, om man skal når udenadslærer, så skal man kunne lidt om tal og sådan noget, ikke? Men ellers så, hvad går det ud på? Hvad lærer man? Ja, altså man lærer, hvad de enkelte tal står for. Og så lærer man om navnenergierne og hvad de står for. Og så lærer man, hvordan man sætter et nomoskop op, og hvordan folk så er med det nomoskop, og hvad det betyder, når nogle tal står sammen med nogle andre tal. Så lærer man så, hvordan man laver et nyt nomoskop til folk. Finder nogle nye navne til dem, hvordan man regner det ud, og hvad det så giver, og sådan ting. Det er det, man lærer. Ja, fordi nu snakker du meget om et nomoskop, ikke? Fordi når man så kommer til en konsultation hos en numerolog, eller kommer til en konsultation hos dig, så lægger du så et nomoskop. Ja, så får jeg dine navne og dine fødselsdato, og så ud fra det så ligesom et horoskop, så sætter man et nomoskop op, og så kan man så på det se, hvad man indeholder til at sige. Og så får man, så hedder man det forkerte, eller hvad? Ja, som regel hedder folk det forkerte. De fleste har altid et eller andet. Men det er også derfor, at jeg ikke sådan kun holder mig til den form for numerologi, men også går over det esoteriske, hvor det er mere med, hvad skal jeg lære her i livet, og hvordan kommer jeg derhen? Ja, fordi det er jo sådan, at du sådan blev lidt skeptisk efter. Ja, det gjorde jeg. Det var meget tungt at sidde med alle de der dårlige energier, man er offer, og jeg hedder det forkert, og jeg tiltrækker det, og var det sørgeligt. Og hvad kan jeg gøre for at få det bedre? Nå, men så skal jeg hedde noget helt andet. Hvordan forholder jeg mig til det? Og jeg blev sådan lidt træt i hovedet af det, og tænkte, at det kan heller ikke være rigtigt, at når der er noget, der er så godt, og noget, der er så dårligt, hvorfor kan det så ikke hænge sammen? Og så mødte jeg pludselig en, jeg vidste noget om det esoteriske, så tænkte jeg, nå. Ja. Men hvad går så det esoteriske numerologi ud på? Sådan, jamen, der skal man for eksempel ikke skifte navn. Der skal man lære ud fra det, man hedder. Det er okay, hvis man gifter sig. Altså, du skal lige forklare det her. Ja. Hvis man går til numerolog hos dig, altså, så modsat alle andre, hvad de vil sige, så skifter man ikke navn, eller hvad? Jamen, jeg kan begge dele. Men jeg siger, selvom jeg tager den oprindelige form med navneskift, siger jeg også, at det kan vi godt kigge på. Men jeg finder ikke noget nyt til dig, men vi kan kigge på, hvad der ligger i det. Men vi kan også tage det andet, så kan vi sådan slægte det sammen, og så bliver det en større enhed, kan man sige. Og så tager vi så udgangspunkt i, at nu hedder jeg Palle, og det skal jeg så fortsætte med at hedde, og det har heddet hele mit liv, jeg vil ikke sige, siden jeg blev født, men siden jeg blev døbt. Ja. Og så, til mine forældre, eller det var min mor, der fandt ud af det, og det skal jeg så hedde resten af mit liv. Ja, hvis du har lyst til det. Altså, jeg går da ikke ind og siger, at det må du ikke, men jeg vil ikke være med til at fortælle folk, hvad de skal hedde. Men så har vi så fast i mit navn, og det sige, men hvad finder du så ud af? Jamen så går jeg ind. Det kommer også an på, hvilken form du gerne vil have, jeg skal kigge på. Der er jo 2 former. Ja,
hvis nu vi tager det, fjerner os fra det esoteriske. Så går jeg ind, og så regner jeg ud, hvad dit navn giver, og hvad du er født som, og så ud fra det, så fortæller jeg så, hvad dit fødselstal giver. Nu har du for eksempel et dobbelttal, ved jeg. Så tager vi grundtallet og de 2 enkelttal og fortæller om det, og så går jeg så ind og finder ud af, hvad er din livslektie? Hvad er det, du skal lære i det her liv, inden du skal herfra? Hvad er det 14? Det er jo tallet af 14. Tallet af 14, ja. Så der er jo et 1-tal og et 4-tal. Men det er din grundtræk. Ja. Din livslektie er det hele lagt sammen. Så får man så et enkelttal ud af det, og så står der så nogle ting, man skal arbejde med inden for det. Og det er så der, man skal hen. Så sådan kan man kan ikke adskille det på den anden måde. Men du siger, hvor jeg skal hen. Hvor skal man hen så? Ja, hvor skal man hen? Men vi har alle sammen, hvis man ser åndeligt på det og tror på det på den måde, så har vi alle sammen et eller andet, vi kommer herned for, og vi skal lære det her lidt. Det er så det, man kan belyse ved hjælp af det. Hvorfor skulle numerologi være godt til det? Ja, det er jo nogen, der tror på. Ja. Nogen tror på håndlæsning, nogen tror på astrologi, nogen tror på tarotkort. Ja. Men hvad er det, numerologi sådan, kan specielt, synes du? Jamen altså, jeg kan jo ramme nogle mennesker, som jeg overhovedet ikke kender, hvor jeg bare får deres data. Og det synes jeg jo er specielt. Så må der jo være noget om det, og det tror jeg jo også på. Men jeg tror ikke på, at det er så sort og hvidt, som det er blevet gjort til. Jeg tror ikke på, at hvis du hedder det, så får du altså bare den skæbne, og så er den ikke videre. Det vil jeg simpelthen ikke godtage. Men nu har du så læst altså gennemgået en uddannelse, som har taget et par år, og ikke? Du har læst nogle bøger, du har fået dig en viden, og så du sætter jo ikke spørgsmålstegn i det, vel? Jo, det gør jeg. Men alligevel så praktiserer du det. Jeg vil gerne have, at det skal helt ned på jorden, hvor vi alle sammen kan være med, i stedet for herop og flyve rundt. Så jeg sætter mange spørgsmålstegn. Men du tager det så ned på jorden, og så tager du så afsæt i det, som dine klienter, dem der kommer i en konsultation, og siger, jamen det er Karen, og det er Søren, og det er Peter, og så tager du så afsæt, hvis det er det, de vil, så siger du, tager du afsæt i deres navn, og så, jamen hvad finder du så ud af for Karen og Søren og Peter? Så finder jeg ud af, hvem de er som personer, og hvad de kan gøre for det bedre med sig selv, at komme den retning, som ligesom var meningen, at de skulle i. Så er det så op til dem, om de kan bruge det til noget. Det kan de sgu af. Men hvad er det, du siger til dem? Altså, sådan, hvis vi skal være meget konkret, hvad fortæller du? Jamen, jeg fortæller jo om deres grundtal. Og der ligger jo en hel masse ting med evner, man har, og ting, der vil være godt for en at arbejde med. Der ligger også nogle ting omkring, hvordan ens sind er. Hvordan man reagerer i parforhold, eller hvordan man ser på sig selv. Og så er det sådan, at de esoteriske, der har tallet en positiv side og en negativ side. Og så kan man selv gå ind og sige, er jeg den positive eller den negative? Hvad skal jeg gøre for at komme tilbage til den, som jeg egentlig er? Men er det jo ikke nogle ting, man sådan, hvad skal man sige, godt ved i forvejen, eller? Jo, men nogle gange er det meget godt, når en anden udefra, der ikke kender en, siger ting. Så får man lige den der, der var nok noget om det. Men kunne man ikke have fået det alle mulige andre steder, hvis man havde gået til en psykoterapeut, hvis man havde gået til en astrolog, som du selv er inde på? Og sådan altså, hvad er det, numerologien specielt kan? Men det går ind og kigger på. Den tager udgangspunkt i det, du hedder, og det er den dag, du er født. Det gør astrologien jo for så vidt ikke. Ja, det gør det jo sådan set også, men det er jo bare med stjernetegn i stedet for tal. Og så huse i stedet for, hvad du tiltrækker tal. Så det er lidt på en måde det samme. Bortset fra i astrologien, der er det sådan, når de huse ligger der, de egenskaber har du, og så er det sådan, hvor i numerologien kan man sige, det har du, sådan og sådan kan du gøre for at komme hen imod det. Men så lad os sige, giver du god råd, eller guider du dine klienter, eller hvad er det du, altså konkret, hvad får man så ud af? Hvad kommer man ud af døren, når man har været hos dig? Hvor lang tid var en konsultation? Ja, det er forskelligt. Det kommer an på, hvor meget folk spørger om. Ja. Man skal jo have det forklaret, så de får det hele med, ikke? Men nødvendigvis spørger man ikke engang komme hos dig, vel? Nej, det hører man faktisk ikke. Man kan bare sende en e-mail. Ja. Så kan man ud for det også. Så kan du slet ikke se folk, så ved du... Nej, så ved jeg slet ikke, hvem jeg har med at gøre. Jeg har kun deres navn og deres data. Så regner jeg ud for det. Men men hvis du så, hvis nu vi holder fast i e-mailen, før vi vender tilbage. Hvis en e-mail, altså, der ved du, hvad jeg vil sige, der ved du ingenting. Nej, andet end, det er heller ikke nødvendigt. Men kan du simpelthen bare fra en fødselsdato og en måned og et år, og så fornavn og
eller efternavn Det er måske. ikke de navne, der er. Ja. Ja. Der kan du så sige en hel masse, Ja. som mere eller mindre passer, eller